Du sidder helt sikkert nu i den situation, at skulle danne dig et indtryk af Restudy, både på godt og ondt. Vi ved, at du som lærer går kritisk til værks, så derfor har vi spurgt en af dine kollegaer, hvad han synes om ideen. Vi har suppleret med en elevs udtalelse, da det er dem, vi prioriterer højest. Hvad er Restudy? Restart For mig ser jeg som en hjemmeside med en masse videoklip, der viser noget undervisning på gymnasieniveau. Primært henvendt til elever, så de har mulighed for f.eks. For til eksamenstræning, men egentlig også henvendt til lærere, måske helt nye lærere, der kan få inspiration. Velkommen til. Det er det andet klip af øh, Den Engelske Stil, hvor vi skal se på, hvilke afsnit man kan inkludere i en engelsk stil. Hvis man sidder til en eksamen på B-niveau, så vil man ofte have... Så det er simpelthen en mulighed for at gå ind og se en hel masse undervisning på ens egen præmisser, når man har tid til det. For eksempel som supplering til undervisningen. Jeg tror primært, at de henvender sig til elever. Og måske øh, ikke kun svagere elever, som har svært ved, men også stærkere elever, der har lyst til at få noget inspiration og få, få, det på en lidt anden måde. Klart primært til elever på, på gymnasielt niveau. Og sekundært henvender der sig også til lærerne enten fordi lærerne vil bruge det som en del af deres undervisning, eller fordi de vil bruge det til selv at blive inspireret. Jeg ser egentlig mange muligheder i den her form for undervisning, eller om man kan kalde det undervisning, det kan man så diskutere, men i hvert fald den form for videoklip, hvor man kan se undervisningen. Jeg ser klart en mulighed som en del af lektielæsning, til, som et supplement til eller en erstatning af at skulle læse i bogen. Jeg ser også en mulighed i forbindelse med sygefravær hvis der er elever, der har været syge i et længere stykke tid, så i stedet for at man skal forvente, at de selv kan læse et helt kapitel op i bogen, så får de en mulighed her for ligesom, at få det levende ord sat på. I forbindelse med eksamentræning er der muligheder. Jeg ser en masse muligheder. Både for primært elever, men også til dels for læreren. Jeg bruger helt klart Risthold i min undervisning. Jeg, ikke på den måde, at jeg sætter en film på og siger, at jeg går ned på lærerværelset og tager en kop kaffe som nogen måske ellers kunne forestille sig, at gøre. gøre. Men mere på den måde, at jeg siger, at til næste gang skal vi have om det her det emne, så gå ind og se det der klip, det tager måske 10-12 minutter. Og så kan det på en måde være, en, være noget, der er statter skal læse i bogen, eller noget, der supplerer at skulle læse i bogen. Og så har mine elever mulighed for fx for at se det i bussen på vejen ind til skolen. Når jeg bruger Restore i min undervisning, så, så bruger jeg ikke ret meget tid på klassen på at involvere det. Det er primært i form af, at når jeg giver lektier for, at så siger jeg, at til næste gang, eller skriver i lektiebogen til min klasse, lektien til næste gang er, at de skal se den her video. Og så bruger jeg det næste gang ved at sige, at til den her gang har I set den her video. Og så prøver vi at gennemgå det samme stof, hvor jeg så spørger eleverne om, hvad er det faktisk, de har set. Så jeg får en interaktion med eleverne, hvor det egentlig er dem, der bruger det, de har set på ReStudy, og ikke så meget mig. Jeg tror, ReStudy kan hjælpe mine elever at afhjælpe nogle af de problemer, de har i form af, at hvis de får undervisning, så er det jo nogle gange, man som lærer er nødt til at køre lidt hurtigere frem, end de svageste elever kan helt nå at følge med til. Og så har de en mulighed for at gå hjem og se det igen, og måske se det en gang til, og få det i det tempo, de helt har brug for. Sådan der kan vi altså finde tangentens hældning. Så på den måde giver det klart nogle muligheder, at man kan, man kan se det samme igen, man er ikke henvist til at læse det i bogen, eller læse en af kammeratens noter, hvis man ikke var til tiden. Man har muligheden for ligesom at se levende billeder af, hvad foregik der egentlig. Indtil videre har mine elever været meget positivt indstillet over for Restudy, at de har den mulighed for at se de levende billede derhjemme, i stedet for kun at læse i bogen. Og det er klart min erfaring, at i hvert fald nogle af dem gør det i stedet for at læse i bogen, og nogle af dem gør både det, at de læser i bogen og ser videoklippene. Så der bliver ligesom en mulighed for at lære på forskellige måder. at Man kan enten læse i bogen, man kan kombinere, eller man kan nøjes med at se videoen. Jeg hedder Helene Nielsen, og jeg er fra en lille by, der hedder Jesbæk. Jeg går i skole ind på Aalborg Katedralskole. Restudy, er rigtig, rigtig godt at bruge. Jeg kan få hjælp til en hel masse forskellige fag, som jeg måske ikke har så nemt med. Hvis man har problemer i de forskellige fag, så kan du gå derind i stedet for, når du sidder herhjemme i weekenden og har rigtig bøvl med en aflevering for eksempel. Så lige gå derind og tjekke, i stedet for at du skal ringe til dine venner eller til dine lærer og høre, hvordan det er. Restudy har blandt andet hjulpet mig med AP, almindelig sprogforståelse. Det har jeg brugt til min eksamen, og det har sådan set været en stor hjælp for mig. Vi gør i ReStudy rigtig meget for at sikre fagligheden i vores videoer. Altså det, jeg har tænkt mig at fortælle, det er, at vi har haft om før. Først og fremmest bruger underviseren meget energi på at planlægge og gennemgå undervisningen. Ja, Nadia. Vi har Og så har Dernæst får vi elever i studiet som vores første kontrolinstans. De er med i studiet for at fange småfejl og stille spørgsmål, som kan være typisk for emnet. Læreren, som laver videoen, for efter endt optagelse tilsendt det færdige klip til gennemsyn for at sikre sig, at indholdet er korrekt. Sidst, men ikke mindst, benytter vi universitetets studerende til at kontrollere og indeksere filmene. Med hensyn til fagligheden i videoerne, så, så, kan man selvfølgelig bagefter, når man har taget, når det sidste skud er skudt, og filmene de ligger, så kan man bagefter komme i tanke om, ah, jeg skulle også lige have haft det der med. Var fagligheden egentlig helt i top? Jeg synes, den måde, vi har filmet på med elever, der sidder og kigger på, og hvor jeg selv har overvejet tingene, og bare det, at de elever, der kigger på, en gang imellem, sådan hen mod slutningen af videoen, siger, Jan, hvad med det der? Så får vi suppleret med nogle af de ting, og det synes jeg gør egentlig, at, at vi på en eller anden måde får hele fagligheden med. Og så er jeg også så rimelig sikker i sagen, at jeg har undervist på de niveauer mange gange i forvejen, og har et klart overblik over, hvad der bør der være med. Så på den måde er jeg ikke bekymret for fagligheden på ingen måde. fordi jeg ser mulighederne for øh, at kombinere bog og video og fysisk undervisning, øh, så der bliver tre forskellige strenge at spille på på den måde, og dermed gør så, at mine elever kan lære det lettere. Og måske et alternativ var også på et tidspunkt at lave det som fjernundervisning, altså undervisning, hvor man ikke mødes fysisk med læreren, og så vil det klart være et fantastisk stærkt alternativ til kun at have en bog. Hvis nu jeg ikke selv havde været med, og det var nogle andre, der havde lavet de her videoer, og der var nogen, der ville sælge produktet til mig, jeg skulle prøve at bruge det sammen med min egen klasse, så vil jeg klart være interesseret i at bruge det. Det vil selvfølgelig være nogle emner, hvor jeg følte, at jeg ville gøre det på en anden måde, og ikke var interesseret i den måde, som underviseren i videoen havde gjort tingene. Der vil også være nogle emner, hvor jeg måske blev inspireret af videoen til at gøre det på samme måde. Og endelig vil der være nogle emner, hvor der var et så stort overlap, at jeg ville føle, at jamen her passer det egentlig ganske fint ind i det, jeg laver. Der vil det være udmærket for mig at udnytte det her i forhold til mine elever, så de har mulighed for at se det som et supplement til det, jeg gør. Og måske kunne det være en gang imellem, at at eleverne bagefter kom og sagde, vi forstod ikke så godt det, du sagde, men så så vi også det, den anden sagde, og så hjalp det egentlig. Enten fordi den anden forklarede det bedre, eller bare kombinationen af de to ting. For at give mine elever den mulighed, det synes jeg ville være dejligt. Restår det som en trussel mod mit arbejde? Overhovedet ikke. Jeg tror ikke, der er noget, der kan erstatte den øh, tilstedeværende, den engagerede lærer, der er på stedet. Men man kan supplere den lærer på forskellige måder, og det kunne være en af de måder.